talenter som Paul Petersen og manden, der scorede en gang mod Sverige i 1967 med hælen, Ole Madsen. Danmark giver bolden op. Nikolaj Bøjlesen på bolden her indtil William Kvist. Svirchenko på bolden for først. Nej, det tror jeg heller ikke, Kasper Schmeichel vil gøre. Nej. Jeg synes, jeg hørte ham sige... hvad står der? Ja, jeg skulle se her. Altidore. Prøv at se, hvor stærk han er. Josie Altidore. Han holder simpelthen Daniel Vass væk. Og så tæsker han den ind. Josie Altidore 1-0 til amerikanerne. Simpel recept. For det er nemlig det, der er med ham her. Han havde kæmpe problemer med at lave mål i Premier League, men på det amerikanske landshold har han altid lavet mål. Det er faktisk hans mål nummer 27. Jeg vil nu mene, han laver et frispark på Daniel Vass. Ja, han brokker sig ikke, Vass. Der hiver han lige fat til. Ja, det gør han også. Trækker ham tilbage. Kan jo ikke tage sig særlig meget væk fra scoringen. Jeg tror også lige, den snitter Simon Kjær, det gør det nemlig lige præcis, og derfor har Stefan Andersen ingen mulighed for at afværge. Ja, der hiver han altså fat. Men det sker i fodbold. Og man siger, at det skal måske også være stærk nok til at modstå. Ja, det er jo ikke nogen god situation for Daniel Vass og Simon Kjær. De er 2 mand om Altidore. Og alligevel er jo heller ikke typerne, der suser i dybden. Så jeg tror amerikanerne er sådan nogenlunde rolige lige i øjeblikket. Poulsen, det er til Daniel Vass, ikke offside. Og så Bendtner! Det er godt opspil. Og så scorer han igen. Niklas Bendtner, ligesom han gjorde i Serbien et par gange, så scorer han her til 27. landskampmål. Og det er faktisk ganske udmærket spil i højre side. Jeg skulle lige til at sige, at vi skal have sat Daniel Vass i scene igen, for han laver gode ting. Og det er lige præcis Jakob Poulsen, der stikker den godt. Sardes hænger. Det er Daniel Vass, og så er det jo lige meget, om man er hurtige spillere, når man kan spille sig helt ned til baglinjen. Heldigt nok, at Lasse Vibe ikke rigtig får ramt på bolden, da han forsøger sit hælspark. Opnår man lige virkelig bare lige at fixere Roscoe, og så er det en let scoring for Niklas Bendtner. Mål nummer 27 i landsholdstrøjen. Ja, det er udmærket. Han fik også vist her i Europa League senest sidste torsdag, at målnæsen har han stadigvæk jo faktisk ganske udmærket omkring feltet. Og danskerne kommer ned og i position. Vi gør klar til at sætte DeAndre Yedlin fra Tottenham ind sammen med Utrechts Rubio Rubin. Her er en stor mulighed, og der sparker Aron Johansson så bolden i nettet her på sin gamle hjemmebane her, hvor man kan sige, at målscoringen og den professionelle karriere, den startede for ham. Godt nok var der 15 kampe først, hvor han ikke fik scoret. Og der er altid over bagerst i feltet. Det ser ud, som om han er offside. Læner sig lige frem i den, men det ændrer ikke på. Det ændrer ikke på, at der er ingen overhovedet, der er øje for Altidore, som jo i særklasse har været den farligste amerikanske angriber, og så lægger han den venligt på tværs til Aron Johansson. Bolden kommer fra Michael Bradley. Det er som om, der slet ikke er nogen, der har øje for, at han ligger derovre, Altidore. Og så må man jo igen stille spørgsmålstegn ved Daniel Vasses defensive kvaliteter. Det er jo ham, der skal sørge for at have orienteret sig derom. Så er det ud og ind med Yedlin, og så her Aron Johansson. Det er Delaney. Plads til Schöne. God afslutning. Har han ellers med højre benet derfra. Man kan måske ikke komme til at ramme kassen. Det vurderer han jo nok. Og så til gengæld Niklas Bendtner. Ja, så er der mål. Når han får den der, så er der mål. Niklas Bendtners anden scoring. Pænt med jubel, må vi sige, blandt de 10.000 frysende og også nok lidt våde tilskuere. Ja, den skulle altså lige ud og vende omkring Thomas Delaney, for ellers var det jo et fremragende dansk angreb. Men det er stadigvæk. Og så er det Schöne, der går ind og skaber noget ravage inden foran målet. Og så må vi jo bare give ham her nummer 11. Når chancen opstår, så sparker han dem ind. Ja, det gør han. Han har gjort 28 gange på landsholdet nu. Og fuld kredit til Niklas Bendtner, som nærmer sig et avancement på all-time målscorelisten.
Altså hvis vi skal tage sådan en direkte sammenligning mellem den centrale midtbaneduo for første halvleg. Her god aflevering over mod Bendtner. Og Bendtner får afsluttet og scorer! Hat-trick! Niklas Bendtner! Han tager lige det her touch, og så har han tålmodigheden og vente til den kommer ned. Det så næsten ud som om, at chancen er ved at være væk, men han ved udmærket, hvor han har sit mål. Og så får han den over mod fjerneste stolpe. Hat-trick af Niklas Bendtner. 3-2 til Danmark. Det er en målscorer, ham her. Ikke offside. Det er en målscorer. Christian Eriksen, glimrende bold for ham. Og så behandler den jo helt suveræn, Niklas Bendtner. Vi står lige præcis, så vi står lige bagved her, så vi kan lige nøjagtigt se, den der bold, den går i nettet. Ja, man må bare tage hatten af for ham her. Spiller jo ikke meget til daglig på sit klubhold, men når han trækker den danske landsholdstrøje, så har man lidt på fornemmelsen af, at det er ligegyldigt, om han har kamptræning eller ej. Så sparker han bolden i mål. Ja, det her, det er klassespark. Det er klassemål, det er fremragende mål. De andre to kunne man måske godt sidde hjemme i stuen og tænke, dem kunne jeg også have scoret på. Men det der, det er